Nå, hvad skal, hvad er så, Arne? Er du kommet helt hen fra farven, din lille smølf? Chang chang hoi hoi chang chung chang sayonara banana ba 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 sayonara ja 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 ja. Æsj, jamen jeg har dig i mit hjerte. Helt tæt på. Vars. Skal du have den? I frigat den. Jeg ligner næsten Morten Bøgeskov. Skal du have den? I frigat den.